第8章愛情の料理。人質は異星人。Mor, læg bare børsten. Det er håbløst. Du ser dejlig ud, Melody. Behøver jeg være der? De synes alle sammen, jeg er mærkelig. Hør, skat. Alle har problemer med at falde til i din alder. Det havde jeg selv. Jeg var simpelthen som en fisk på landjorden. Dig? Umuligt. Jeg er bare så bange for, at jeg kommer til at gøre mig selv totalt til grin. Melody, det her handler ikke kun om festen, gør det vel? Er der noget, du gerne vil tale om? Du ved da, at du kan fortælle mig hvad som helst. Ja, okay. Altså, det er lidt fjollet og sikkert også umuligt. Flip nu ikke ud, men det jeg drømmer om mere end noget andet i hele verden er... 表しが消える。